Englene sagde, vi skulle gå herhen. Er det sandt? Kommer der endelig fred på jorden? Himlen være lovet. Sandelig, det er sket. Endelig får vi fred. Ja, hej Kirsten. Ja, hej. Vi skal altså til at få noget med den her jul. Nu, jeg skal have puttet det ind i min kalender, så det kan passe. Ved du hvad? Hvis jeg nu får dem juleaften kl. 14, og så skynder vi os med spisningen. Og hør, kan jeg have dem ude af døren kl. 17.30? Det er ikke skide godt. Men så, prøv nu at høre. Hvis jeg så lige får dem retur sådan sidst på aftenen. Ja, den går altså godt nok ikke. Hvad? Første juledag, der skal vi i sommerhuset med Hans og Susanne. Ja, okay, det kan jeg godt se. Mor? Altså, vi gør det. Mor? Ja? Mig og jeg holder altså jul hos hendes forældre i år. Hvad? Du ved, det bliver mega hyggeligt. Det bliver sammen med hendes familie, sådan en lille familiehyggeting. Så det bliver med hendes mor og hendes bonusfar og hendes bonusfars bonusfar. Peter, der er noget, vi skal have snakket om. Altså far, mig og kollektivet har altså aftalt at holde sådan en økojul ude på marken, ikke? Okay. Altså, du ved, ligesom i gamle dage med de der hyrder og Jesusfyrene, sådan noget, ikke? Ja, hej igen Kirsten. Du har ret. Der er vist noget, vi lige skal have snakket om. Hej skat. Hej far. Glædelig jul. Hej. Skal vi ikke sige skål? Og rigtig glædelig jul. Skål! Skål! Glædelig jul! Lys for alle! Jamen, det gør jeg. Vi sidder oppe med mig. Og vi lige kommer. Julen står endelig for døren igen, og det er dig, der står for festen. Men du har desværre siddet over dig. Heldigvis har vi lavet en god 5 minutters guide til, hvordan du får jul på 5 minutter. Ingen problem. En god julemiddag uden en god juleand og en kylling. Det er vel også en slags af. Hvis du nu ikke har haft råd eller har haft tid til at købe julepynt, så kan tamponer være et udmærket alternativ til det. Bare dyp i noget vand og hæng det op på træet. Og hvis du nu føler dig ekstra kreativ, jamen så kan du altid dyppe i noget frugtbart. Når du så skal lave din famøse og velkendte risalamande, og du ikke lige har fået tid til det, så kan flødeskum på dåse være et fantastisk og billigt og hurtigt alternativ til det. Og så kan vi jo sagtens også bruge hindbærmarmelade som kirsebærsovs. Og når det så gælder mandelgave, ja, hvem kan ikke lige kaldes katte? Ingen god julefest, uden en masse sprut selvfølgelig. Det er jo Danmark, vi lever i. Og det kan man sagtens lave på en let og enkel måde. Du tager bare en masse bundslatter, og så laver du din egen vildt god hvidøl. Hvad sker der nu her? Det fungerer overhovedet ikke. Ja, det var altså alt for den her lidt kortere udgave af Jul på 5 minutter. Se med næste gang, når vi skal lave vores eget fyrværkeri på 5 minutter. Vi ses! Englene sagde, vi skulle gå herhen. Er det sandt? Kommer der endelig fred på jorden? Himlen være lovet. Sandelig, det er sket. Endelig er vi reddet.
være lovet. Sandelig, det er sket. Vi er endelig frelst. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh.